Vi er nået til påskedag i denne lille vandring gennem påskens dage her fra Hornbæk Kirke. Og påskedag, der skete det, som ikke kan ske. Den døde var opstået, og graven var tom. Kvinderne kom ud for at passe liget og ordne lidt, sådan som det stadigvæk er skik og brug, at vi gør, når der er nogen, der er død fra os. Jesus havde ganske vist forlods sagt, at han ville opstå igen, når han var død. Men ingen troede for alvor på det, for det kan jo ikke lade sig gøre. Nej, for os mennesker kan det ikke, men for Gud kan det. Gud var ikke Gud, hvis ikke han kunne lade det ske, som ikke kan ske. Hvad skulle vi også med en Gud, hvis han kun kunne det, som vi andre kan? Jeg har tænkt på, om ikke de mennesker, som har kæmpet en hård kamp på sygehusene i de forgangne uger, har fået løftet sløret en lille smule for, hvad opstandelse fra de døde kan betyde. Har fået lidt mere forståelse og indsigt i, hvad et mirakel kan være for noget. Og når den slags mirakler, som vi selv kan opleve, kan forekomme, hvor meget mere så ikke det mirakel, at Gud lader os opstå fra vores grave en gang, når vi er blevet lagt i dem, at Gud kan lade os opstå, når vi har sagt farvel til dem, vi holdt af og ikke synes, vi kan undvære. Det skal I heller ikke, siger opstandelsesevangeliet til os, når vi står der i gravstenens skygge. Se, her er en påskelilje som symbol på den stadige og alt overskyggende kraft, som opstandelsen er. Ja, her er oven i købet et væld af dem. For vi tror, at der er et gensyn med vores kære til sin tid. Det er det, vi venter på. Det er det, påskens fortællinger giver os at leve og dø på. Jeg vil foreslå, at vi alle sammen går hjem og sætter et påskeliljeløg. Det ser dødt og livløst ud, når det bliver lagt i jorden. Men se bare, hvordan det genopstår så smukt og livskraftigt, så fuldt af håb.